Her i området omkring Kroppedal, der er der rigtig mange minder fra vikingetiden. Jeg sidder her i langhuset, som er markeret med hvide bjælker, så man kan få en fornemmelse af, hvordan det har set ud. Det er også med i filmen år 805, som I kan finde et link til på vores side. Den handler om købmanden Erik, hans kone Astrid og især om deres søn Harald. Jeg synes jo, at det er værd at lægge mærke til, at drikkehorn de indgår også som fejring ved deres bryllup, men også et tilbedelse af guder. På vikingvarer.dk i vores webshop, der kan man købe drikkehorn, og man kan opleve mere omkring vikingerne og deres liv.